Hej, jeg hedder Birgitte Rubæk, og jeg har firmaet Mindset for IT, Easy Daily Business. Jeg hjælper virksomheder og private med at tænke og implementere digitalisering i forhold til møder, til interne arbejdsgange og videndeling og uddannelse. Jeg vil her prøve at give jer en kort introduktion til Googles univers. I denne video vil jeg give jer en kort info omkring kalender. Google Kalender. Google Kalender er designet til familier, teams og er et fantastisk overbliks- og samarbejdsværktøj i hverdagen. Du kommer til at bruge meget mindre tid på at planlægge og meget mere tid til det sjove, både på dit arbejde og i din hverdag. Google Kalender kan deles og integreres fuldt ud med Gmail, Drev, kontakter, Hangouts, så du altid ved, hvad der skal ske og hvornår det skal ske. Du kan nemt få et overblik, der er designet præcis til dine behov. Du kan oprette og dele kalender, så du har styr på det hele, både familiemedlemmer, fritidsaktiviteter, arbejdsteam og hvad du ellers har ønske om. Du kan også nemt finde ledige tidspunkter, fordi i Google Kalender er der en funktion, der kan udpege frie tidspunkter på de personer, du gerne vil eventuelt holde møde med. Genialt og tidsbesparende. Du kan ydermere planlægge møder, booke lokaler, tilføje dagsordner, dokumenter, filer og tilgå video og hangouts fra den samme begivenhed, når du har oprettet den i Google Kalender. Det hele er serveret for dig. Der er ingen problemer. Der er faktisk kun overblik og enkelhed. Det her var en lille del af funktionerne i Google Apps. Der er mange flere. Så hvis du har lyst til at kaste dig videre ud i Google-universet, så kontakt mig endelig, og jeg vil rigtig gerne hjælpe dig videre.